Det er rigtigt nok, at vi i Danmark spiser ret meget kød per indbygger. Men sådan samlet set i det globale klimaregnskab, så er vi jo altså kun de der 5,2 millioner danskere. Og selvom vi selv synes, at vores fødevareproduktion er stor, så er den også forsvindende lille i et globalt perspektiv. Og derfor betyder det jo ikke særlig meget, hvor meget vi gør her. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at rødt kød bliver et af de fænomener, vi kommer til at diskutere rigtig meget de kommende år. Det er klart et af de mest klimabelastende fødevarer, du kan støve op. Det er en af dem, der forbruger flest ressourcer i forbindelse med landbrugsjord, vand osv. Man taler også om sundhedsproblemer ved det. Så der kommer til at være en rigtig meget snak omkring det her. Og der ligger det røde kød af al kødproduktion højt oppe. Der, hvor man kan sige, at det røde kød har en lille fordel, det er måske på dyrevelfærdsområdet, hvor man må sige, at fordi dyrene er så store, og der alligevel er så mange penge at tjene på hver enkelt dyr, så har man, jeg vil ikke påstå, at der er en god dyrevelfærd, men man har en mindre slem dyrevelfærd, end man for eksempel har i kyllinge- og svineproduktion. Og opgaven er jo så at finde ud af, hvordan kan vi få kombineret tankerne om dyrevelfærd med tankerne om miljø og klima, og så få skabt en eller anden form for kødproduktion, der dækker det behov, der nok altid vil være der, uden at vi overskrider de økologiske rammer. Så vi bliver nødt til at affinde os med. Dem kan vi jo ikke lave om på. Altså, vi kan jo ikke lave om på virkeligheden, bare fordi vi har lyst til en bøf. Det er meget kompliceret at svare på, om der er klimagevinster ved at købe dansk oksekød frem for oksekød fra andre lande. Fordi der er stor forskel på klimaeffektiviteten rundt omkring i verden. Men sammenlignet med rigtig mange andre lande, så er der fordele ved at købe dansk produceret oksekød klimamæssigt.